Hej, nu skal vi lege med katten. Og i dag skal vi bruge en kuglepen. Og så skal vi bruge noget andet. Kan I se kuglepen? Godt. Jeg tager katten. Katten vil spise nogle ting. Kom her. Kom her. Jeg skal lige sige noget. Jeg skal lige lege noget med. Så har I kat. Den skal lige komme her. Kom her, Vita. Der er en kuglepen. En kat. Her er en kuglepen. Så vil kuglepen ligge der. Der er en kuglepen. Der er kuglepen. Okay, vi skal komme med her. Kom lige med en gang her. Så har jeg det med en bedre end det mere. Ja, I kommer til at være her. I kan se katten, godt? Katten skal vi her. Her har vi en kat. Katten stikker af. I skal lige kigge film på katten. Katten ligger der. Katten ligger der. Katten er der. Tak, det her. Katten vil pludselig angribe dig og prøve at spise dig. Det er kuglepen. Så vil den prøve at lege med den. Den er der. Den prøver at lege med den. Og derfor kan den ikke finde den. Jeg tager kuglepen her. Kom her, kuglepen. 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 Sådan. Kuglepen er der. Kan man. Katten tager kuglepen. Katten går. Nå, det var for en video. Prøv det, hvis I har en kat derhjemme. Hvis den er fræk og lille unge. Til kuglepen. Du har 50 abonnenter. Jeg bliver så glad, at jeg kommer op på 50 abonnenter. Fordi så kan jeg lege livestream, for jeg har kun 4 abonnenter, så jeg vil sætte mega meget pris på, hvis I gjorde det. Adios.